Assalamu alaikum mine søde stjerner. Velkommen til del 2. Kan I huske de første ord, vi lærte sammen? Ja. Prøv lige at sige den en gang derhjemme. Måske sammen med mig. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. I dag lærer vi de næste smukke ord fra Al-Fatiha. Og bare rolig, vi tager det stille og roligt, som vi plejer. Et lille skridt ad gangen. Så skal I sige efter mig i de orange store bogstaver, hvis I kan se i skærmen. Det er Allahma. Og hvordan I får lyden, det er ved at tage tungespidsen bag fortænderne. Lad os prøve igen. Ja. Allahma. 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 Tungespidsen bag fortænderne. Allahma. Allahma. 2 gange mere. Allahma. Der er 2 A'er til sidst, ikke? Rahma. Allahma. Nilla. Nilla. Igen tungespidsen. Nirrahim. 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 Allahma. Nirrahim. Allahma. Nirrahim. Sig det lige, uden jeg siger det. Al-Rahma. Nirrahim. Så tager vi det lige forfra igen. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahma. Nirrahim. Ar-Rahma. Nirrahim. Nu prøver vi det samlet. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahma. Nirrahim. Altså hvis du kan sige det hele, så giv dig selv et lille klap på skulderen. Ja, godt gået. Og mashallah, hvor er I dygtige. Ja, også dig. Du er rigtig, rigtig dygtig. I bliver bedre og bedre for hver gang. Husk også at øve del 1, som er Alhamdulillahi Rabbil Alamin, så I ikke glemmer den. Ikke også? Vi behøver ikke at skynde os. Vi tager det stille og roligt. Og jeg er meget stolt af jer, mine små
Måske lidt store stjerner også imellem. Vi ses i næste video. Okay, hej hej, salam alaikum.